Har du mistet det gyldne håb, som du fik i gave ved din barnedåb? Og går du tanker i en lukket så kom og dans natten lang til tonerne fra en sirenesang. Lad os glemme, glemme os selv i de barmhjertige timer fra to se dem komme, en for en, til de store slotte af glas og sten. Og se dem handle i den kolde krig med brugte og sminkede liv. Så kom og dans natten lang til tonerne fra en sirenesang. Lad os glemme alt omkring i de barmhjertige til endnu et lørdagshjørne. Det her bliver lidt anderledes end de tidligere. Det bliver måske ikke så pænt, og det bliver et lidt andet forsøg i det, vi i stedet for at tale med en enkelt person, skal prøve at tale med selveste Gasolin, som vi måske har opdaget. For dem, der ikke kender de enkelte medlemmer, vil jeg lov at præsentere hr. Willy Jønsson. Tak skal du have, Henrik. Gå ned til dit klaver. Ja, det gør jeg. Hr. Lim Carsten. Gammel scenelyd. Og heroppe har vi de to gule enker, Frans Beckerli og Søren Berlev. Vil I spille pænt? Jeg går temmelig ofte ud på danserestaurant, der hvor de gule enker spiller op til kang kang. Hendes fugtige øjne møder tillidsfuldt mit blik, mens de røde fingre fabler ved mit gule slips. Thank you.
selvom øjnene er blå, er jeg vist ikke lige typen, som man kan stole på. Velkommen med de fine møbler. Ah, ja. Tak skal lige have, Iversen. I det hele taget velkommen hjem fra USA. Tak skal du have. Kan I stadig tale sproget, det danske sprog? Ja, yeah, right, you know. I wish it, man. Yeah. Ja, det går helt fint. Hvor længe var I derovre? Halvanden måned. Ja. Ja. Christianshavn ligger langt fra USA, men I skal se et postkort, vi har taget derovre, eller vi fik lavet en lille strimmel om jer og med jer. Det foregår i noget i et slags pressemøde, hvor I prøver at virke meget kloge. Ja. I kan se det hernede. How are you enjoying yourself? All right. The food is maybe too much, but it's all right. Since I was 12, when I heard Elvis, Little Richard, saw the movies, right? Way back in Copenhagen. Thought, wow, man, what a groovy place, okay? Then when I came there, it was like I'd been there before, you know, a déjà vu, right? Oh, it's crazy. It's a lot of things going on. It's nice, I love it. It's warmer, you know, and nice. Mm. Yeah. Each piece is from one of my friends. That's how I got it. I love it. I need a little power for my friends, you know, to make it. Yeah. Sure. We're having a gig in the Nevada desert, you know? Yeah, for two hookers and a pocket thief, man. The audience was great, even though only was 10 people. But they were great, very great. A huge audience going totally crazy with gasoline. Why not? People were talking too fast, you know, I couldn't follow, right? Then after a couple of days, I got used to it. Now I'm an American Dane, right? But take a plane on a rainy day, 7 hours to the USA, to the land of the redskin man. We'll see the towers of the mighty town, growing higher when we're touching down, right in the middle of a wonderland. Me mommy told me not to go, they take your money and cheat you so, but I don't. Going like doobie-lidy boobie-loopie-ya. See, mommy told me not to go. They take your money and cheat you so. But I don't care, and now I'm here. It's all the same to an American day. No, no lie, we are the diamond mode. Oh, no lie, we gotta steal the show. Det var jo en kvik lille tur i, i det amerikanske. Var det så godt, som det så ud? Nå, det var både op og ned, du ved. Hvad skal man sige? Kan du huske en god ting? Ja, i Texas, i Dallas, der hvor Kennedy han fik den. Der havde vi det helt underligt, da vi kom til Dallas, fordi noget af det første, vi så, det var det sted, hvor han var blevet skudt. Og det var sådan helt, du ved, hvis man er på nedtur i USA, så er man på nedtur, ikke? Så ligesom om det er et stort, ondt land, ikke?
Men så samme aften, så var der lige pludselig 1000 mennesker til koncerten, ikke? Og de gik helt bananas, du ved. Og ved at rive scenen ned. Ja. Så det var sådan en dag der, hvor man startede med at være helt nede, ikke? Og så om aftenen, der men havde det ligger. Ja, men havde 1000 mennesker hver aften? Nej, overhovedet ikke. Du, det første sted, vi optrådte i San Francisco, jeg tror, der var 18 mennesker, og halvdelen var danskere. Det er meget klart. Ja, det er meget fint. De kom helt over til San Francisco for os. Og ligesom jeg lagde mærke til i LA, der var ikke nogen fortog. Ingen fortog? Nej, man kører kun i bil. Ja, så kunne jeg ud og gå ture eller noget? Nej, det var lidt vanskeligt. Vi måtte hele tiden gå ud på vejbanen, men vi klarede den lige. Ja, vi skal ikke snakke for meget om Amerika, det kan man læse om. Ja, vi snakker om Kina i stedet for. Det store rovdyr. Ja. Mm. Det er en ting, som jeg synes, man må sige til det danske folk, ikke? Altså, at hele vores trip med at komme ud af landet, ikke? Det er jo ikke, fordi vi ikke kan lide Danmark, vel? Det er, fordi vi er jordboere. Ja. Vi vil gerne ud og se hele verden. Og det første, Jønsson og mig, vi prøvede på, det var at gå til den kinesiske ambassade i sin tid. Og spørge, om vi kunne lave en turné derovre. Mm. Så sagde han, Og så blev det USA, du ved. Ej, jeg ved, at USA, det er Francis' store hobby. Skuffede USA da? Bestemt ikke, altså. Det var skægt, fordi jeg havde kun set New York førhen, ikke? Nogle gange. Og det er helt vildt med, det er stadigvæk, ikke? Så det var virkelig spændende for mig ligesom at se, hvad resten af Amerika var. Og det var alt muligt, altså. Simpelthen. Der var nogle byer, der var underlige, fordi at de havde ikke noget centrum. Det var sådan et kæmpestort villakvarter. Sådan ligesom hele København som villakvarter. Og så er det sådan nogle gigantiske indkøbscentre der. Med supermarkeder og alt muligt, og man kunne købe simpelthen alt, hvad der ville købe selv. Så det var i bil fra huset og til supermarkedet og hjem igen, og ellers skete der ikke noget. Altså. Det var også det bedste franske bil. Det er at gå og shoppe. Vi forlader Amerika, og vi bliver nødt til at spørge, for der er sikkert mange, der ikke kender jer trods alt, ikke, selvom I jo er verdensberømt i Danmark. Kim, har du ikke en kort version på, hvordan gasolin startede? Au. Jo, jeg var skolelærer og ville gerne spille, og jeg havde set Jønner, han gik rundt med sådan en... Jønner, det er Ville Jønsson. Det er Jønsson, ja, det er mig, ja. Med en guitarkasse, hvor der var en bas i. Og så sagde jeg til ham, vil du ikke være med i mit band? Så sagde Jønner, jo, hvem spiller ellers i det? Det gør der ikke nogen. Og så sagde Jønner, nå, men så må vi jo hellere få fat i en guitarist, og der kom den ære her Stonefree ind på banerne der. Eller også var det omvendt. Nå. Det var sådan den korte version. Sådan var det startet. Sådan startede. Ja, og så havde vi først en Bjørn Ulbjerg som trommeslager. Mm-hmm. Han blev træt af os. Og så kabrede vi Søren Berlev der. Det er jo Danmarks historie, gasolins. Jo, er det. Ikke Saxos Krønike, vi sidder her med. Har du ikke nogen af dem der? Vi har en strimmel fra Thylejren i 1975. Der var jeg deroppe, og jeg så jer. Og det lød ærligt talt ikke særlig godt. I 75? Nej, 1970. No. 75. Det var der, hvor vi lavede Kims stemme. Det var der, hvor I opfandt hans? Det var der, hvor den blev lavet, sådan der omkring i hvert fald i den periode. Fordi Ville og jeg, vi havde fået sådan nogle kæmpe, du ved, sådan en hel mur af højtalekabinetter bag os, ja. Ikke? Og det der med at spille. Og det var jer to, der spillede? Det var også to, ja. Det, ikke? Også to, ja. Og Kim, han havde sådan to søjler der i hver side, ikke? Og vi blev ved med at overbevise ham om, at du har en 200 watt forstærker, og vi har kun 100 watt hver, ikke? Så det er helt fint, ikke? Så han måtte skrige sig igennem altså det første års tid, ikke? Og ja, for oprindeligt var Kim jo en stille lille herre med Donovan stemme, ikke? Ja, sådan noget lignende. Ja. Men lad os lige se strimlen fra Thylejren. Der kan I se Kim Larsen med skæg på. Det ser helt pænt ud. Han skal ind med det. Well, I don't wanna need you. I tell you. Cause you just wanna tease me and then you say goodbye. But I know you think I'm crazy and you're so nice and please. I really should dislike you, but no, my kind of vibe. Yeah.
1938 10 millioner arbejdere på deres revolution, fordi de gik ud og snakkede med dem. Sommerlejren i Thy har snakket med masser af mennesker i løbet af denne sommer. De fleste er vendt tilbage med et nyt syn på tilværelsen. Du sagde, Frans, at Kim lærte at råbe højt der. Det er det, ikke? Han skulle skrige. Han skulle skrige. Det skulle da meget godt med det. Det var jo netop der i slutningen af, ja, det var altså 1970, og det var lige sådan i spidserne af alt, hvad der skete i 1960, 60'erne med studenteroprøret i Paris, og det nye samfund herhjemme, og Christianias begyndelse. Og, ej, Christiania var det senere. Christiania var ikke begyndt dengang, men spirerne var begyndt til, til det såkaldte nye samfund. Jeg rendte også rundt deroppe. Ja, du var jo deroppe. Men hvad betød, hvad betød, Willy, hvad betød hele den mentalitetsændring for jer i 60'erne? Jamen hele 60'erne, det var, altså, jeg ved ikke, den betød noget specielt. Selvfølgelig betød noget, fordi man var inde i den, ikke? Eller man kom automatisk ind i den, lige med det samme. Ja. Det var noget med at ryge galar, det var noget med trips og sådan noget. Men i det hele taget, jeg ved ikke, den der, jeg synes, at det, der var smukt, det er, nu siger alle folk, hippiekulturen, den var smuk. Mm. Og den var naiv. Og det var i hvert fald naiv, ikke? Det var også smuk, men jeg synes stadigvæk, den er smuk, den er naiv. Men repræsenterer I hippiekulturen? Det gør I jo ikke, vel? Mere. Jo, det gjorde jeg bestemt. Jamen, gør I det nu? Jeg synes stadigvæk, der er lidt hippie i mig. Ja. Jeg er sgu da ligeglad, om jeg har farvefjernsyn. Jamen, nu ser man jo her i pressen, i poppressen. Man kan jo ikke åbne et popblad inden for de sidste 5 år, uden at der skal være gasolinbillede i, eller en plakat til at folde ud med en eller anden ting. Og de sidste uger har Frokostpressen, som den hedder BT og Ekstra Bladet, jo kørt flittigt med ligefrem konkurrencer og konkurrerer om at have mest om jer. Hvordan kan I holde til det image? Hvem arrangerer det for jer? Der er ingen, der arrangerer. Du kan spørge Frans. Ja, Frans, hvad siger du? Hvis Frans, han har det der med det der smukke ting, du siger omkring journalister. Hvad er det for noget? Der må være noget. Du siger, du ved ikke, de viser os frem. Ja, de viser os frem. Og bakker os op. Og kører os helt op. Og så slår de også ihjel. Ja. Det sidste er vi ikke nået til nu, men det kommer vi nok til. Ja. Så jeg mener, det er en automatisk ting, der kører. Jeg mener, altså, vi har ikke bedt om det. Det er jo bare automatisk, nogen kan sige til mig. Altså, men nu er den snart for meget, Jørgen, altså. Det der med ekstrabladskonkurrencer og sådan noget. Men det følger med. Mm. Det er ikke noget, I kan holde jer fri af, og det er ikke noget, I er interesseret i at holde jer fri af, Ville. Vi er sådan set interesseret i at holde os fri af det på en vis sted, ikke? Men vi kan ikke forhindre dem i at gøre det, altså. Fordi så længe de ikke skriver noget, der er direkte løgn og latin og ting og sager, ikke? Så kan vi jo ikke forhindre dem i at gøre det. Det starter med, at man er meget ømskindet, ikke? Altså de første gange, man ser, at man har sagt et andet til en journalist, og der står noget helt andet, ikke? Så flipper man helt ud, ikke? Hov, hvad er det, ikke? Og så bliver man hårdhovedet efterhånden, ikke? Ser vi nogle af de andre kolleger der på filmskuespillerfront og sådan noget, de går igennem, ikke? Ja. Og så siger man, det er måske en del af lejen. Jeg har været hjemme hos jer et par gange, og der har jeg lagt mærke til, at det ikke, det er netop som du sagde før, der er ikke mange farvefjernsyn, og jeres stereoanlæg, det vil jeres fans ikke engang eje, altså de er jo fra
1958 og sådan noget, der og jeg har da en B og O. Klir og rum. Hvad der sker med ham? Han er likvideret. Kim, du har i hvert fald stadigvæk sådan et image af at være den der store københavneflab i det smukke tøj fra Kofods skole. Ret op, min dreng. Hvordan kan man holde på sådan et image? En medalje. Ja. Sådan. Det bliver man nødt til, ikke? Altså, det starter jo med, at man er nede i folket, ikke? Helt automatisk, og der er ikke nogen, der vender sig om efter en på gaden. Og man har lyst til at spille musik. Så en dag, så bliver man berømt. Ikke? Ja. Og der vælter kugler ind ad døren, så siger man, hov, hvad er det for noget? Den frit. Kugler ja. Betyder penge. Ja, og lige pludselig sidder man, der sad jeg lige pludselig i en situation for nogle år siden. Det er de første checks der på, jeg ved ikke hvor mange tusind, de væltede ind ad døren, ikke? Så sad jeg først, men det er jo helt lækkert, ikke? Der kom kone og sagde, jeg vil have en pels. Ja, for eksempel, ikke? Ja. Og du ved, og sangene blev væk, ikke? Lige pludselig der, når man sad med alt det her, så blev man malig, og ja, du ved, ikke? Så blev sangene væk, ikke? Og det beviser, efter min mening, at der, hvor man starter, der skal man blive. Man skal blive folket, ikke? Og der bliver ikke. Eller der bliver du i hvert fald. Ja, bestemt. Ja, ja. Ellers så vil jeg få det dårligt. Det tror jeg, vi alle sammen vil. Ja, for altså, nu ser I sådan ud, som I gør, ikke? Og det har I gjort i mange år. Men, du er da ikke for køn. Nej, det ved jeg godt. Det har også været mange år. Men jeg kan huske, vi lavede en gang en strimmel, hvor I tog en film, hvor I tog hvide smokings på, for ligesom at give det en ny kvalitet. Det var dengang, du plædede sådan en hel dag. Ja, jeg kan huske det. Det var dage om at filme det der. Jo. Ja, det her varede kun et øjeblik. Her kommer I dansende og spiller top hat til gammel Fred Astaire-melodi. Jeg ved ikke, om vi kan se den. Jeg ved bedre i dag, at de vil have kvalitet. Kvalitet. Næh, da jeg havde tilbud om Fred Astaire. Kan man måske sige, det er godt, I ikke skal leve af at danse. Det kan man i hvert fald roligt sige, det er godt. Det er jeres sange, og det er jeres melodier, som er så gode, og som vi kan lide. Synes du, vi er? Ja. Kim, du må tak fortælle... skal du have, Henrik. Ikke en indbrydelse. Okay. Kim, du må fortælle os lidt om, hvordan de sange bliver til. Ja. Teksterne. Ja, teksterne, det er den svære afdeling. Sangene, dem har vi, altså melodierne, dem har vi lidt ved, ikke? Ja. Men teksterne der, det er svært. Der har vi heldigvis assistance af en af vores kære venner, vores guru, Mogens Mogensen, som er her til stede i aften. Jo, ja. Jeg kunne meget godt tænke mig at præsentere ham. Vil den her være så venlig at rejse op, hvis han kan? Det er Mogens Mogensen. Mogens Mogensen har lavet os forstå, at han kun udtrykker sig på vers og derfor ikke vil tale i aften. Det er der nok noget om. Undtagen, at vi sidder og laver tekster. Ja. Hvordan laver I sådan en tekst? En af de lyriske. Ja, du har melodien, ikke? Ja. Så spiller man den for guruen. Mm. Siger han, skal der tekst på den? Mm. Siger jeg, hvad er der i vej med den? Nå, okay. Uh-huh. Og så, så sidder vi og nørkler. Du ved først, hvad skal den handle om, ikke? Og så, det er som regel Mogensen, der kommer med nogle vilde oplæg. For eksempel med Søjer og Karl Bliksen der, ikke? Hvad skal de ligge der på kommoden for? Jo, jeg altid gerne ville have, at de skulle ligge sammen. Okay. Og så kravler vi ellers dernede af i teksten. Ja.
Nogle laver vi på 2 minutter, det er de bedste. Masser af succes laver vi på 2 minutter. De dårligste laver vi på 3 dage. Jeg kan huske en gang, hvor vi... det var også der igen, der arbejdede med noget, der hed Østre Gasværk. Det var ikke, du var ikke indblandet i det hele, men du havde en opgave en gang med. Og kan du huske, hvordan den blev til? Ja, det var pladeselskabet. De ville jo lave den her Christiania-plade. Og vi sagde her i Gasolin, jamen det er helt okay, ikke? Ja. Det var jo nogle af vinderne der. Gang inden, lad os endelig få lavet en sang om dem. Så fandt vi ud af, at Mogens han var over på, over på Bjørnø ved Forborg. Så fandt vi ud af, at jeg skulle tage derover som kurér. Og finde ud af at lave en tekst. Og så kunne vi altid lave melodien bagefter. Så tog jeg derover tog og bus og sejlede med færgen og jeg ved ikke hvad. Og Mogens og mig, vi sad altså helt og sled i den der tekst der. Og der måtte ikke være, der måtte ikke være noget med Christiania i. Vi måtte ikke nævne ordet Christiania, ved. Det var ligesom noget, vi havde sat os for. Lige pludselig sagde Mogens, hvorfor pokker skal du også skrive en tekst om Christiania, mand? Så sagde han, hvad der galt med det? Nå, ikke noget. Men den blev ikke til noget. Vi fik lavet et vers. Det lavede vi om morgenen lige før jeg tog afsted. Mm. Og så en 14 dages tid efter, efter vi havde opgivet det, vi kan ikke lave noget om Christiania osv. Så havde jeg fået et oplæg af Claus Albrechtsen. Ja, det var indirekte gennem en maler og ja, gennem Claus Albrechtsen. Ja, og gennem... Harberkuk. Ja, Harberkuk, ja. Nå. Og den havde jeg gået og kigget lidt på, og der var lige det der med, det er en kold tid, som vi lever i. Og så lige i pludselig sagde den, ding, så var den. Ja. Tekst og melodi og hele balladen på 2 minutter. Med forberedelsen havde jeg taget en måned. Ja. Vi har en strimmel også af den. Den kan vi lige genopfriske. Er det den der, hvor Elvis synger den? Nej, det er, okay. Det er herr Larsen selv. Åh, oh, ser han pæn ud, Larsen. Ja. Det er en kold tid, som vi lever i. Alle går rundt og fryser. Men jeg har det, da nogenlunde her. Her på Østre Gasværk. Der er mange, mange drømme. Der er røget sig en tur. Men jeg kan da stadig grine. Når jeg sidder her alene, helt alene i mit lille skur. For det er en kold tid, som vi lever i. Alle går rundt og fryser. Men jeg har det, der nogenlunde her. Her på Østre Gasværk. Ja, det er en kold tid, som vi lever i. Alle går rundt og fryser. Men vi har det, der nogenlunde her. Her på Østre Gasværk. Det var Østre Gasværk. Ja. Ja. Med rytmeboks. Ja. Ja, ja. Det var 2 minutter fra den tid. Men vi er lidt trætte af at have Kim i centrum hele tiden, ikke? Det er også som om, at Gasolin er i lidt. I synes, han bliver overeksponeret i forhold til jer. Det er jo det. Han fylder meget. Han fylder meget. Den danske Elvis. Det er ligesom, du ved, rent vægtmæssigt, ikke? Der kommer han jo øverst. Ja. Kommer han øverst. Derefter jeg, og så kommer de 2 tynde derovre. De 2 tynde. Oh, ja. Hvorfor hører man aldrig noget til de 2 tynde? Fordi de der fører sig for meget frem hele tiden. Det er sådan det voluminøse, det er. Det er noget med korsetter her fremover, tror jeg. Kunne man ikke tænke sig, at Frans og Søren engang optrådte og sang? Jo. Men jeg synes også, at i den her anledning, måske kunne vi give dem en chance. Vi synger, har I lyst til det? Altså, så giver vi dem en chance. Det bliver en første opførelse. Fuldstændig. Okay. Frit efter Gø og Gokke. Ja. Er det Gø og Gokke, ja? Ja. Nej, blomster. Ja, den er her, og vi prøver at give dem en tone. Så meget som vi nu kan. Nu må I strenge jer andrenge. Ja. Honolulu baby, here we come. Honolulu baby, I love you. Honolulu baby, here we come. Honolulu baby, I love you. Honolulu baby, here we come. Honolulu baby,
Kim er jo meget god. Jo, men jeg synes... Absolut. Du kan godt lide til noget derovre. Ja, det synes jeg er klart. Så spiller jeg på to. Gør du det? Leden kom der en bog her, som I ikke... Jeg ved, I har ikke engang læst den endnu, for I er lige kommet hjem. Jeg har læst den med interesse. Den er skrevet af P.J. Butch. Og når man har læst den, så har man indtrykket af, at I har skændtes en hel del. Det er som om, at hver dag, så er der et eller andet, I bliver fantastisk uvenner om. Søren, kan du ikke fortælle lidt om det? Er I gode venner? Elsker I hinanden? Jeg har lyst til at stikke en af dem i et par for hatten. Ja. Hvorfor det? Hvad er I uenige om? Det er fordi, jeg bliver holdt tilbage. Nej, ikke så meget mere. I starten der var det hævigt. Hævigt, ja. Der var det hele det fløj rundt i luften hele tiden. Du ved. Der var lige meget, mindst det bare gatelt, du ved, så... Kørte den helt op i en spids hele tiden. Det gør den også nogle gange nu. Ja, men kan man så blive ved med at holde sammen? Altså, ja, det... nu ikke, så kører det sådan en kugle, ikke? Og så lige pludselig, så over en enkelt dag, så er alle sådan nerverne ude på tøjet, ikke? Og så kommer der sådan en lille ting, du ved, så flipper det helt. Så bliver der råbt og skræget. Mm. Ja, det er jo fuldstændig som et ægteskab, ikke? Så det ved du for dig selv. Nu, ikke? Ja. Sådan som det er nu, så lige pludselig, så 5 minutter efter, så er alt glemt, du ved. 2 minutter efter, står man og krammer hinanden og alt muligt, du ved. Sådan en kugle igen. I bliver helt familiære. I den her er der også noget, der hedder et familiealbum. Det vil sige, at der er nogle gamle skægge billeder af jer, fra jeg gik i skole og lå på isbjørnens skæg og, og på alle mulige måder. I har også et nummer om familiealbum. Det var en dag, jeg var på besøg hos min tante. Tante Erna. Og så kiggede jeg lidt i albumet. Nogle gode billeder. Tante tager albumet ned. Er det til ulejlighed? Nej, tante, vi vil da godt kigge med. Nå, det er altså mig, det er til venstre for min mor. Og hende der, det er min skøre søster Elinor. Nej, far er desværre ikke med. Den stakken, han havde aldrig tid. Desværre ikke mere. Men sådan er jo livets spil. Hør, tag dog en kage til. Det var meget fint tostemmigt. Hvad hedder sådan noget? 4-stemmigt? 8-stemmigt. 8-stemmigt.
Er det ikke kanon? Ja, det ikke kanon. Det er fire. Er det det, der er finessen? Men altså, der er mikrofoner, man ikke ser deroppe, og de tager to stømmer på en gang. Nu må vi snakke lidt alvorligt. Ja. Fordi vi må være enige om, at jeres sange, det er sange, som har nogle budskaber. Det har jeg, sådan har jeg i hvert fald altid opfattet dem. Nogle af dem har, andre har det ikke. Det er som om, at I prøver på at gøre folk opmærksom på, at livet er noget andet end det, hvad skal vi sige, dagens velfærdssamfund tilbyder. Mm-hmm. Gør I de tanker, og prøver I på at påvirke folk med jeres tekster? Er det dig, Ville, der må svare på det? Ikke nødvendigvis, men jeg vil godt starte med i hvert fald. Selvfølgelig prøver vi at påvirke folk. De ting og de synsindtryk, du selv har været udsat for, ikke? Dem kommer du ud med. Ikke? Det, vi har haft sværest ved i virkeligheden, ikke? Fordi vi har meget svært, eller ret let ved at revse. Men vi havde svært ved at lave en kærlighed sammen. Ja. Det tog sådan cirka 3,5 år. Ja. Så kom den endelig. Men før da, der var der sanger omkring de ting, du havde oplevet. Ikke? De kom ud. Bum. Ja. Altså, I gør opmærksom på uretfærdighed og skævhed? Ikke nødvendigvis, og selvfølgelig også det. Vi gør opmærksom på, ikke, at den tid, vi lever i nu, ikke, der bør det første budskab være, at du skal ikke være for begærlig. Mm. Og så kan du rende og hoppe med de andre 10 bud. Ja. Det er mit bud. Er det også dit far? Hvad hedder det? Larsen. Så skal de ikke stamme i det her. Lille Larsen. Ja, jo, faktisk. Jeg synes, det er i hvert fald en af de vigtigste ting, der sker i tiden nu. Ikke? At så der bliver virkelig ravet til sig. Ikke? Mm. Jeg vil have mere i løn, og du ved. Jeg synes, det er noget af det, der fucker dig op for tiden, ikke? Ja. Og måske ikke gjort det i mange tusind år, men altså, man ser det meget tydeligt nu, ikke? Den der skarv til sig der, ikke? Men tror I, at jeres publikum, altså de unge mennesker, at de ligesom tager lidt af det til sig, og måske tænker sig om en anden gang, før de skal konfirmeres og have deres letvægter? Og... Jeg tror det på en måde, fordi i virkeligheden, ikke? Altså, nu kommer vi til det her med budskabet, ikke? I virkeligheden, så synger vi ikke så meget budskab, vel? Men vi er ligesom måne for den tid, vi lever i, ikke? Mm. Og det, som vi synger ud, ikke? Det ligger i tiden alligevel, ikke? Og så er vi bare et talerør for det, ikke? På en eller anden måde, ikke? Jeg tror ikke, at det er sådan, at vi får nogle bestemte mennesker til at tænke mindre på penge, vel? Men det ligger i tiden, at man tænker mindre på penge i visse kredse, ikke? Mm. Ligesom at det ligger i tiden, at det er lidt latterligt at være soldat, ikke? Mm. Det gjorde det ikke for 100 år siden. Ja, måske ikke. Vil I tro, at I kunne blive politisk engageret, at I ligefrem kunne gå ind i politik? Der er ingen tvivl om, at I kunne få 800.000 stemmer. Stone free for president. Hvad der sker med den kreds, den er nedlagt. Nej, det tror jeg ikke. Altså, ikke jeg synes altid, vi har været politiske. Der er uden at der var en isme bagefter, eller uden at der var en bestemt, at han socialdemokrat, radikal, konservativ, eller hvad. Altså, I har en samfundsbevidsthed, som I prøver på at forandre en lille smule ved rock, en lille smule. Måske mere ved os selv. Ja. Det kan godt være, at vi skriver til os selv en gang imellem, eller skriver lige det bag øret. Mm. Hvordan kan I, hvad skal man sige, blive ved med at være lidt smårevolutionære, når I også, trods alt, bliver ved med at være, eller bliver småborgerlige? Altså, det må I blive på et eller andet tidspunkt med jeres status. Hvor bliver alle jeres penge af? Ja, det er et meget godt spørgsmål, men synes som det ser ud indtil nu, ikke? Så de penge, vi tjener herovre ved at køre rundt her og sælge plader her og så videre, dem bruger vi til at finansiere vores USA-turnéer for. Det vil sige, at de bliver brugt som en støtte til USA på en eller anden måde? Simpelthen. Flyvebilletter og alt muligt. Ja. Prøver at gøre landet her i udlandet. Ja, det har I jo også gjort. I skal formentlig derover igen. Mm-hmm. Til april. Ja. Du sagde noget med kærlighedssange før. Det er svært. Det er virkelig svært. Mm. En af de første, I lavede, som blev opfattet som rigtig kærlighedssang, var vel Kvinde Min, ikke? Det er også den, jeg snakker om. Det er to, som siger, hold, slip så den hånd. Det er to i virkeligheden, ikke? Altså, jeg mener, vi havde jo, på det tidspunkt, jeg kan ikke engang huske, hvad nummer LP det var. Men lad os bare sige, det tog en 3-4 år, ikke? Så var den der. Mm. Lige pludselig, hvor jeg ligesom sagde til Kim, nu skal vi lave en kærlighedssang, og den skal være ret lige til, og den skal kun indeholde én ting. Et kærlighedsbudskab. Okay. Og så satte vi os ned, og så startede vi, ikke? Så kom vores gue ind, det vi har lavet på vers, og sagde han, det er romanbladet, det vil jeg slet ikke være med til. Ja. Det er romanbladet. Og senere, en eller anden, den samme nat, der gik den over, og så sad Kim alene og nørklede med 2-3 vers.
hvilket vi forkastede straks om morgenen. Og så tror jeg, at Kim og Mogens lavede den færdig. På Bjørnø eller på Christianshavn? Nej, ja, det var ikke på Christianshavn. Mm. Var det på Christianshavn? Ja, ja. Mm. Mogens var meget modvillig. Ja. Det er romanbladet. Jamen lad os nu prøve, Mogens. Vi har aldrig prøvet at lave sådan noget før. Mm. Det er noget med stjerner. Ja, ja, fedt. Jamen, Kvindemin, er det ikke også netop et af de numre, som går vældig godt til jeres koncerter? Fordi det har en eller anden følelsesmæssig... Jeg har i hvert fald gjort det. Meget, ja. Man kan høre, at folk er med på den. På men det er også en smuk tekst. Ja. Den er naiv, men den er smuk. Vi har den her på en lille film, hvor I sidder i en bus, der kommer Søren ud med en kasse øl. I skal ud og køre videre. Ja, hende skulle jeg se der. Oh, really? Mig. Og hvad der så end sker, må lad det ske, for jeg er din. Og selvom vi har skændtes tit, og du har grædt og lidt, når det har været slemt, så glem det nu, for jeg er din. Og jeg har hoslet og spillet tosset, og jeg har snydt dig og skammet mig og stjålet af din kærlighed. Du ved det sted, oh yeah, oh yeah. Wow, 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 lige om ud, og du er stadig akkurat lige så smuk som allerførste gang, da du kyssede mig så inderligt, så inderligt. Tror du, vi skal følges ad, til livet det er slut? Oh, det håber jeg, ja jeg gør, ja jeg gør. Så kvinde, kom og drøm med mig lange nat, når stjernerne de funkler og blinker som besat. Nej, bliv ikke bange for deres sange. Hold bare fast i mig, når de fortæller dig, at der er tusinde mil imellem dig og mig. Nej, nej. Så smuk som allerførste gang, da du kyssede mig så inderligt, så inderligt, åh, oh, så inderligt. Det var jeres gamle gasbil, ja. Ja. Jeg sange er jo meget enkle. Altså, rimene er jo så enhver gammel rimsmed tager sig til hovedet. Fordi de rimer jo på, ja, på de mest umulige ting. Mm. Men der er jo en ting, som I er blevet endnu mere kendt for. Det er jeres sprog. Det er jer, der har opfundet ord, som, eller i hvert fald de folk, der kommer hos jer. Som helt fedt mand, og det er kodylt, og slå ørerne ud og flyve. Var det ikke også jer, der lavede det? Nej, klart nok. Ja. Tror du, en vis akose? En vis akose, ja. Ja. Prøver vi på at forny det danske sprog, eller prøver vi på at få flaget i det? Nej. Hvad gør vi ved det? Det er i virkeligheden en helt naturlig ting, altså på den led, at når vi er så meget sammen, som vi er, ikke? Sådan 24 timer i døgn, næsten dag ud af dagen, ikke? Så bliver det sådan ligesom helt, ligesom sådan en indfødt stamme ting, ikke? De der primitive stammer der, de har også et meget primitivt sprog, ikke? Og det går vores ind også at blive, ikke? Ved det, at et ord kan betyde mange ting, ikke? Ja.
Og det kommer an på ligesom i hvilken rækkefølge og i hvilken sammenhæng det bliver sagt, ikke? Og det opstår også mellem os, og sådan er det opstået simpelthen. Så er der sådan en ord inden for et vist stykke tid, som jeg har... Så siger man det til alt, hvad? Ja, det hører man jo til bevidstløshed, men kan vi ikke genopføjse nogen af dem? I virkeligheden så startede vi oprindeligt op på Mors ved at have en tysk periode. Ja, hvor vi... Nej, ikke tysk, men vi bare sagde, du ved, at Fräulein Kirchmüller, der er sket godt, altså tyrlich, naturlich, ja. Og det kan I så bruge til at udtrykke andre ting med, end lige de ord, det betyder. Ja, min mor plejer at sige, du ved, hun er jo skolelægen, hun er jo korser sig, du ved, en gang imellem, når vi har været der, ikke? Og pensioneret der i hendes lejlighed. Så siger hun, I kan jo kun 100 ord. Ja. Så siger hun, ja. Hvad så? Hvad så, ikke? Altså, det er, når du kigger på en runesten, du ved ikke, der står der jo kun 10 ord måske, ikke? Men spørgsmålet er, hvor meget man kan putte i ordene, ikke? Det er ladningen, der er i ordene. Hvad siger du? I begyndelsen. Ja, det er det. Ja, men det er så spørgsmålet, om andre forstår de ladninger. Om det er også noget, der er ved at kunne blive forstået rundt omkring. Se, det er jo opgaven. Ja. Det er jo opgaven. Men det starter internt, ikke? Og så okay, så nogle gange, så når man så går ud og snakker med publikum eller med andre mennesker, ikke? Så siger de, hvad er det egentlig, du siger? Det er ikke så tit mere, synes jeg. Nej, men nu er det blot. Vi er blevet mindre slemme nu, ja. Nej, men det er også mere, altså, det er også mere almindeligt at snakke sådan nu, folk. Ja. Men, så hvor du bare finder på nogle ord, du bare bruger. Så har vi måske lige... Ja, men det bliver også meget amerikansk, ikke? Altså, I har mange udtryk, som kommer derovre fra, ikke? Det har det da. Det lyder bedre. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, dansk er et godt sprog. Det er slet ikke det. Men, hvad skal man sige? Altså, det... Det ligger også meget i musikken, ikke? Altså, det er netop det der med det amerikanske, du ved ikke, altså... Det svinger mere. Nej, det er ikke så meget det, men det er i verden, det er jo mindre og mindre, ikke? Altså, man ser altid i pressen om os før i tiden, og de siger man måske stadigvæk, at vi er Christianshavner-drenge, ikke? Det er vi også, ikke? Men vi er først og fremmest jordboere, ikke? Og, altså, jeg føler mig meget familiær med Kina og USA, ikke? Jeg kender bare ikke så mange kinesiske ord, vel? Nej. Ikke andet mit eget navn, det er kinesisk. Ja. Kim Elsong. Ja, det er det. Kim synger han selv. Men altså, jeg mener, hvis vi går i den retning, at nationaliteterne efterhånden opløses, altså fællesmarkedet er en tak på vej imod det, ikke? Hvis vi går i den retning, at sproget bliver mere og mere universelt, amerikaniseret eller russificeret, eller hvad det bliver, ikke? Ja, som det ligger her nu, er det vel nok nærmest amerikansk påvirkning i alt sammen, ikke? Ja, det er rigtigt nu. Vi lever også i den vestlige verden. Ja. Jeres musik er jo også amerikansk baseret, sådan. Selvfølgelig. Klart. Ja. Jeres sidste plade, den er meget smuk. Der er meget fine ting på. Palle Melgaard arrangeret med stryger, og der er horn og harper, og masser af danske. Næsten lidt for meget, det kunne være. Lidt for meget. Næsten, den skal være helt ro. Ja, men er den for smuk, synes I? Nej, jeg synes, at den, vi har lavet her, altså... Den kan vi alle sammen rigtig godt lide, ikke? Og det var ligesom på en eller anden måde en udvikling for den forrige, ikke? Hvor vi ville prøve sådan at komme hen andre steder, altså i andre områder. Vi ville lave reggae og sådan forskellige ting, ikke? Og det har vi så gjort her, ikke? Men efter ligesom at have hørt den, fordi også, for os er den jo ikke lige så ny, som den er for publikum, ikke? Så vi har ligesom allerede brød i ovnen til den næste, ikke? Og den næste, den vil nok blive... som vi snakker om her, væsentligt mere rå, væsentligt mere simpel. Og der tilbage i rabalderstedet? Ja, lidt tilbage til Tyglejren måske. Ikke? Ja. Tilbage i mere 100% optagelser. Mere 100%. Og tung rock, altså. Ikke nødvendigvis bare måden, du optager på. Den her, de sidste par plader har været lidt lavkage. Altså lavkage på den måde, at man optager ind, ikke? Og så optager man ind igen og ind igen og ind, og man dopper over. Det der bliver overproduceret på den måde, bliver til lavkage? Der har været en tendens på det til sidst. Den her sidste plade, den synes jeg er smuk. Men det kom så også på det tidspunkt, der kom vi i virkeligheden alle sammen med nogle ballader. Så ligesom om, at der lige pludselig, så var der mange ballader, ikke? Ja, vi ville prøve mange forskellige ting, ikke? Ja. Altså, og det ene nummer skulle ikke lyde som det andet, og alt sådan noget, ikke? Og nu har vi ligesom prøvet det, ikke? Og jeg vil ikke sige, at vi vil prøve at gå tilbage, vel, men prøve at gå frem, ikke? Højere op ad bjerget, ikke? Men, Jeg kunne mærke, at det lige pludselig begyndte, og man kan godt begynde, at musikken, det vibe med den begynder måske at dø en lille smule, ikke? Hvorfor noget begynder at dø? Altså, vibrationen i musikken, ikke? Den begynder at dø lidt, ikke? Det står jeg godt nu. Og så ligesom for at undgå det, ikke, så bliver man nødt til ligesom at tage fat i rødderne igen, ikke? Der er nok mange, der tror, I er på rødder, der tror, I er nogle rødder, altså
nogle andre rødder. Det er vi da også. Ja. Ej, det er vi. Ja. Hvordan kan man holde musik og familieliv sammen, og hvordan kan det gå i spil? Finde de rigtige det kan damer. Det heller ikke. Det kan være ret svært. Det kan det heller ikke, men det kan, men det er enormt svært, ikke? Fordi vi kører jo et enormt egotrip. Ja. Man ved jo fra både jazzmusikere og rockmusikere, at personligt et almindeligt stationært familieliv, det bliver der ikke meget tid til. Er det det samme hos jer? Det synes jeg, om det går meget godt. Det gør det på en måde også, fordi vi har nogle store piger, som vi bor sammen med det, og gift med ting og svære. Men det er lidt sådan sømandsliv, det er det, det er både Frans og Kim, de bliver skilt i starten, da de begyndte at lave bane. Ja, og hurtigt gift igen, ja. Men min drøm, det er der om nogle år, altså købe mig en stor lastbil, proppe ungerne og damen ind i den, og så dampe afsted. Skal de have et kørekort først? Eller strata, ikke? Ja, jorden rundt. Så nogen kan købes. Er de det? Ja. Aha. Men ja, jorden rundt, ikke? Have et lille sangerlæg med, en lille rytmeboks, eller lære nogle af ungerne op til at assistere, ikke? Måske kunne damen lave et striptease, eller hvad ved jeg. Skal I selv lære ungerne op til at assistere? Det er mit drøm, fordi det som vi mangler, ikke, det er, at vi ikke er opvokset gøjler, vel? Gøjlerne, de har jo altid taget hele balladen med på tur, ikke? De gamle cirkus tog hele balladen med på tur, og alle fik ligesom en funktion, ikke? Damerne og børnene og halløjse, ikke? Vi er opvokset til at skulle være håndværkere, skolelærer og alt muligt, ikke? Og så lige pludselig så er vi on the road der og på vejen og gang i den, ikke? Og der er det svært at tage damerne med. De jeg tror, fylder for meget. Den gamle gøjlertradition, den kommer tilbage. Ja. Det tror jeg helt bestemt på. Men er I gøjler i dag? I turnerer med 600 tons elektrisk materiale? Ja, helt. Er det der, det ligger? I hjertet? Ja. Vi gøjler. Ellers er vi ikke her. Nej. Du sagde noget om at turnere jorden rundt. I har lavet en meget køn sang om netop om jorden, der drejer stille rundt. Ved at sidste pladen er meget smuk. Er det rigtigt, synes du? Ja, den er meget køn. Og du synger så pænt på den. Og Karen Bliksen. Ja. Hvorfor er Karen Bliksen og Sejer med? Fordi, som jeg sagde før, Mogens, han har altid gerne vil have ham til at lægge sammen. Ja, synd med dig. Nu ligger jeg og gemmer mig.
kommoden ligger soja og Karen Blixen. Drømme lister frem, står på lur, og de nikker og visker kop, når det er mig, der står for ture. Og jeg følger med, stikker af fra endnu en dag.